Oh my god, Laura. Jamen, det kan jeg ikke. Laura, helt ærligt. Vi har brugt så lang tid på den her film. Vi er klar lige om lidt. Jeg er på vej hen for at tale med Thomas, som jeg har fundet ud af, hvor han bor henne hos nogle venner. Jeg kan ikke rigtig få fat i ham, og jeg har prøvet at ringe og skrive. Jeg vil gerne tale med ham. Heldigvis så møder Troels mig derovre. Vi skal så sammen mødes med pigerne, fordi jeg skal vise min super fed location til sensommer, som jeg har fundet, og den er lige i nærheden. Så det glæder jeg mig til. Hej. Hej, undskyld, jeg forstyrrer. Der kommer du med kameraet ind. Ja. Men er alt okay? Det er, fordi jeg har prøvet at ringe til Thomas, og jeg har prøvet at skrive til ham. Jeg står alene med to børn, og... Du stod også forholdsvis alene med to børn, inden Thomas rykkede herover. Nej, det var bare, fordi jeg synes også, det er synd for børnene, ligesom, at de... Ja, det er det da, men det der, ja, men synes du ikke, det er synd for de børn, at de skal se på en mor, som er mest flad af nogle andres kunstneriske ambitioner? Altså. Så skal der skrives, og så skal han lige noget med Kim, og så skal han lige noget, og der er bare aldrig nogensinde plads til. Ja, og jeg vil også sidde her, nedsænket i rødvin, og fortælle om, hvordan det er at være gift med dronning Mainstream. Hvad? Ja. Det sidder han simpelthen ikke og siger. Jo, han gør fandme. Altså, jeg synes simpelthen... Det er så tarveligt. Ja. Han tager over hjemme hos William og spiller Fortnite. Spiller han Fortnite? Ja. Det gider han ikke engang at gøre derhjemme med Jakob. Hold kæft, hvor er det tarveligt, mand. Og jeg vil ved med, at han også sviner som en i helvede her. Der ligger garanteret gamle sokker i sofaen. Det kan du sige igen. Ja. Ja, der bliver heller ikke vasket op. Det gør der ikke. Og der bliver heller ikke vasket tøj. Overhovedet. Jeg er så træt af at være hans mor. Du er mor til to børn, og ja. Hvad har du lyst til at vise dem? I hvert fald ikke det der. Hvordan man er en mand og en kvinde i et kunstnerisk ambitiøst parforhold, altså hvor den ene får lov til at trumle den anden. Tag færd med at ringe og skrive, lad ham da stege i eget fedt. Tusind tak for lige at minde mig om det her. Det gider jeg ikke. Du får fint til det. Ja, det er nemlig lige præcis. Ja, tak. Og begavet. Ja, tak. Hov, stop. Jeg skal spørge dig om en ting. Oliver Bjerghus, gør rent. Ja. For folk. Ja. Jeg mødte nogle af pigerne forleden dag, som sagde, at det havde de hørt. Altså, er han dygtig, eller hvad? Han havde gjort rent hjemme hos dig, ikke? Er det dyrt, eller hvad? Ja, det kommer an på, hvad man synes, der er dyrt. Altså, kan jeg ikke få Olivers nummer? Kan du ikke sende det ved lejlighed? Jo. Men er han dygtig? Ja, altså, helt vildt dygtig. Mit køkken har aldrig nogensinde været renere. Kan han sådan nogle oliebehandlede trægulv? Ja. Altså, vores er virkelig svært, og det er skinnet. Og hvad med imellem fortsat, tror jeg? Han inde imellem? Mhm. Han havde støvsuget vores bestikskub og tørret alt bestikket af. Jesus, mand. Ja. Hvorfor han gået igen på det toilet? Det ved jeg da ikke. Og så tager han mobile pay. Det tænker jeg også er meget. Cool. Send mig hans nummer ved lejlighed. Tak. Hej, så du. Hej. Ved du hvad? Hun har så meget ret. Jeg gider ikke mere. Kræftedeme utroligt, jeg altid skal være hans mor. Nu går jeg lige her, og jeg kan ikke lige overskue at være derhjemme, fordi at der er noget krystalceremoni i gang, som ham, min lejer Nikolaj der, har sat i gang. Han kan altid godt bruge en frivillig sjæl. Et eller andet, jeg ved det ikke. Det er i hvert fald ikke mig. Så, Og jeg skal mødes med Julia og Laura, fordi at Laura har fundet en location til vores film, og det er helt fantastisk. Hun har indtaget initiativ og fundet et sted, vi kan optage nærheden af København og alt muligt. Ja, det er helt genialt. Satser på, at det snart kommer, ikke? Vi ser til Julia, der kører. Det her? Eller ikke. Det her, du vil filme, i stedet for at filme en svensk gård? Ja. Nej, hvor heldigt, der er nogen, der har lavet en sti til mig. Her er den skov. Der er en sten nede i krattet. Måske er lige... Det kommer til at virke pisse godt, Laura. Altså, vi kan da gå ind der. Laura, det her bliver aldrig en fucking svensk skov. Stop dig selv, mand. Bella Sky ligger lige der. Men prøv lige at høre, det er jo mørkt, når vi skyder. Der er ikke nogen, der... Vi behøver jo ikke skyde den vej. Vi skal bruge en skov, Laura, hvor det skal være uhyggeligt. Vi skal være i det svenske langt... Prøv lige at være helt stille. Synes du, det her lyder som helt stilhed i en svensk gård? Det kan da være nogen, der hugger brænde. Det kommer ikke til at bruges. Nej. Altså, vi kan ikke bruge det, Laura. Prøv, nej, vi skal bruge, der skal være kæmpe krat. Der skal være alt muligt. Der kommer der kæmpe krat. Det, prøv, ja, lige nu er det lidt bart. Men der kommer jo mere på det tidspunkt. Så vil der jo være masser af... Jeg tror ikke, der kommer masser af blomster på 5 uger. Hvorfor skal det være på 5 uger? Det ville jo være meget rart, hvis det var klart, når vi optog, kan man sige. Nå, men det gør vi jo først i foråret. Det er jo om 5 måneder. Vi starter om 5 uger med at optage film, jo. Vi har da hele tiden sagt til foråret.
Nej. Ej, det er ret lang tid siden, vi snakkede om foråret, Laura. Det var dengang, vi overhovedet talte om, den kunne nå at blive lanceret til foråret, Laura. Hvorfor tror du, vi har haft møde med ålen, vi har haft læseprøve med Bodil og Nicolas? Det er fint, ligesom, det løb, altså, her. Det er okay, det er en misforståelse. Vi kan ikke finde det her. Vi har alt andet klart. Vi finder et nyt location. Det kan jeg ikke. Fordi jeg optager tv-serien, den strækker sig over 5 måneder. Men jeg har fået lov til, jeg har sagt, at jeg skal noget om 5 måneder, så alt mit ligger ligesom først. Oh my god, Laura. Jamen, det kan jeg ikke. Laura, helt ærligt, vi har brugt så lang tid på den her film, vi er klar lige om lidt. Jeg bliver så sindssygt. Vi har skrevet kontrakt, vi har lavet læseprøve, vi har taget plakat, foto. Hvad har du tænkt, Laura? Ja. Du har bare tænkt, ej, hvor fedt, der er så god tid. Laura, for helvede, du har sgu da fået en produktionsplan. Vi har lavet alt. En produktionsplan, som jeg ikke har haft tid til at se på, fordi jeg er alene med 2 børn. Nej, jeg har sgu da også 2 børn, hun har skrevet. Hun er ikke alene! Det er jeg. Jeg er alene. Og ved I hvad? I er så tavlige, mand. Du skal lave spillefilm. Vi rykker det hele. Du skal lave teater. Det er så fint. Jeg rykker bare min tid. Intet problem. Jeg har faktisk fået en rolle, som jeg aldrig kommer til at få igen. Det er flot, vi er glade på din vej, men det er eddermame så utjekket, som jeg slet ikke kan fatte. Da Nina skulle lave spilfilm, sendte hun sjovt nok sin produktionsplan til os, så vi vidste, hvad vi skulle skyde udenom. Jeg skulle lave teater, meldte ud, hvad datorerne var. Så jeg kan ikke. Jeg prøver, jeg gider ikke skrive. Jeg går ud i bilen. Mand! Seriøst, Laura. Det er en mærkelig attitude, det der. Prøv at høre, jeg ved godt, at jeg kan være sindssygt utjekket, og det er jeg ked af. Det er bare som om halvdelen af tiden, der bliver der truffet beslutninger hen over hovedet på mig. I planlægger alle mulige ting, som jeg ikke ved. I spørger mig aldrig. Lige pludselig så er det bare en beslutning, der er truffet, og så har jeg ikke noget at opfatte det. Det ville bare være fedt, hvis jeg også, altså, når I nu ved, at det er svært for mig med de mails, sig det til mig. Vi ses jo hele tiden, mand. I kan jo sige det. Jeg føler mig udenfor. Ja, og det er jeg rigtig ked af. Det er også. Det skal du ikke. Men det har aldrig været vores intention. Vi skal bare blive meget bedre til at involvere dig, og du bliver bedre til at være mere tjekket. Præcis. Og så sætter vi en streg i sandet, og så nu ser vi bare ingen hemmeligheder. Ja. Ingen hemmeligheder. Okay. Er du okay så? Ja, det er så okay. Jeg ringer til ålen, og så får jeg ham sat op med din produktion. Du giver mig information, og så må de ligesom... De jeg ser på, altså, at de også godt kan finde ud af noget, for jeg er ikke på hele tiden. Det er altid muligt. Fra nu af, så ved alle alt. Ja. Ja. Okay. Okay. Skal vi køre? Jeg er monstersulten, mand. Ingen hemmeligheder. Nej, vi er vent lige et øjeblik. Hvad laver hun? Sådan. Så er vi klar. Hvad? Jeg skulle bare putte olie på bilen. Har du lige puttet olie på bilen? Ja, der mangler olie. Kan du gå ud og skifte olie på bilen? Ja, det kan jeg da. Jeg kan også skifte dæk, hvis det skulle være. Hvordan fanden har du lært det? Det kursus, jeg går på hos Simon Juhl. Mand der op, kvinde. Du går på et mand der op, kvinde-kursus hos Simon Juhl? Ja, hvor man frigør sig fra kønnen. Så har vi blandt andet, vi har hugget brænde og skiftet olie. Det var en Grete, der lærte mig at skifte dæk. Bjørn Ries? Ja. Går du på kursus med Grete Bjørn Ries? Ja. Der er alle mulige. Ikke? Det er en god idé. Kigger vi vores nye instruktør? På hvad? På sensommer, mand. Vi har jo Taftrup. Nej, han er jo ikke med længere. Han er ikke på mere. Han er ikke på mere. Så lagt sådan. Hvad? Ej, for helvede, mand. Vi har lige sagt ingen hemmeligheder. Ja. Du ved alt. Det er fordi, vi fik dig at vide lige inden vi skulle op til ålen til der møde, og så var vi bange for, at du ville komme til at sige noget, og så tænkte vi, det var bedre. Ålen, det er jo 100 år siden. Ja. Og så tror jeg bare, vi har tænkt, du havde set det på Netflix-kanalen. Hvorfor har du ikke set det afsnit? Jeg ser ikke nogen afsnit. For jeg har ikke det der YouTube. Altså, jeg har Netflix, men jeg har ikke YouTube. Du har ikke det der YouTube. Det er jo bare en hjemmeside eller sådan. Seriøst, har du ikke set nogen af vores afsnit? Har du heller ikke det der Google? Nej, jeg ser det på Instagram. Fra nu af, så ved du alt. Og hvis der er noget, du ikke ved, så kan du bare se det på YouTube. Ja. Hvornår skal du til det der? Hvad hedder det hende? Mand op, kvinde. Mand op, kvinde, ja. Kan du så ikke spørge hende? Nej. Skal du spørge hende? Nej, det må jeg sgu selv gøre. Jeg skal ikke spørge hende, Grete, fordi mig og Grete har fået et meget, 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 meget fint bånd. Forleden dag fik jeg lov til at holde hendes æg, og det er en kæmpe, kæmpe tillidserklæring. Så det skal jeg ikke. Det skal jeg overhovedet ikke misbruge. Men I er velkommen. I skal bare tage med, og så må I snakke med hende. Jeg kunne faktisk godt bruge at lære at skifte dæk. Det gør vi alle sammen. Trus skal med os på kurset. Ja, Trus skal også med. Så det er både for mænd og kvinder? Ja, det er for alle. Ja, selvfølgelig. Det er jo for sjæle. Må vi gerne filme? Det kunne være et meget sjovt afsnit.
Nå ja. Altså har I tøj på? Er I nøgne? Nej, altså, vi skulle ikke kursus? Nej. Det der overhovedet. Nej, så gider jeg ikke. Og det lyder bare virkelig. Det er ikke seksuelt. Jeg ringer til Simon, ja, og jeg spørger ham. Så spørg lige, om I må filme. Jeg gider ikke holde andre menneskers æg. Jeg ved ikke, hvad det er for nogle fucking æg, men det lyder klamt. Det får du heller ikke lov til. Nej.